Nej, dog ikke. Ja, ja. Nu kommer solen også. Jeg træk vejret, før jeg kom over og op ad stien igen. Ej, hvor vi gør det igen. Jeg er meget lov, vi kan bare ikke få nok. Nu glemmer jeg aldrig vind og bader. Hvad? Det skal du også se, Kjell. Det skal du også se, Kjell. Hvad siger du? Jeg har aldrig oplevet noget så koldt. Det var helt vanvittigt.